Nothing else matters. Giv en stor hånd til journalist og tv-vært Pelle Hvenegaard og hans partner Anna Thorndahl Thomsen. Fantastisk. Pelle Hvenegaard og Anna Thorndahl Thomsen. Tusind tak for en fantastisk dans med luftgitar og split og jeg ved ikke hvad. Mikkeline, prøv lige at fortælle os nærmere. Hvad så vi her? Jamen, jeg var stort set målløs, da jeg så jeres løft. Og her har vi en af dem. Det er så fantastisk, fordi du går ned i en måne, det kalder vi det, som vi ser her, hvor du har begge benene spredt ud som sådan en balletdanser. Og det er der ikke særlig mange skøjteløbere, der kan. Så meget, meget flot. Og så bærer hende samtidig. Fantastisk. Fini, jeg kunne godt tænke mig at vide, er du lige så smidig som Anna? Om jeg er lige så smidig som Anna? Nej, bare... Helt sikkert, helt sikkert. I skal bare se. Nej, fortæl os, hvad det var, der var det allerbedste element ved deres isdans. Deres allerbedste element? Jamen, det er Pelle. Jeg synes simpelthen... Jamen, altså, der er jo kommet fart, og det hele, det var bare super sejt program, og musikken, det passede lige til jer, og yes, godt. Vivi, Meline nævnte noget med ballet, og det er jo dig. Det er mig. Jeg kan se også den split løft, du havde, er meget flot, og jeg ved ikke, jeg har selvfølgelig aldrig prøvet at gøre den på is, men selv i almindelig dans er den svær at gøre. Og så vil jeg sige, Pelle, jeg synes, kan du huske sidst, jeg sagde til dig, at du skulle slippe skuespilleren i dig løs? Og det har du gjort den her gang. Du havde meget bedre samklang med din partner og kontakt med hende, det er rigtig godt. Og din glider i anden position, hvor du blev, den synes jeg var meget flot. Fint. Stor fremgang. Pelle, må jeg så høre, var det bedre for dig den her gang? Hurtigt ind, ikke? Fordi jeg vil nemlig godt høre, Mikkeline, det er jo ikke Pelle, som er den professionelle endnu. Hvordan klarede han ugens opgave med Crossroads? Jamen, Crossroads var også fantastisk, men du havde så mange flotte trin. Det var virkelig isdans. Så jeg har bare at sige, Pelle erobrer isen. Og med den overskrift, der kunne man ikke sige, den kunne hænge et stykke tid. Men var det bedre for dig den her gang? Ja, meget. Jeg synes, at den her musik var meget mere sådan, her kommer vi. Og så støtte jeg ikke ind i barrieren. Det var også fantastisk, og du husker luftgitaren og det hele, men jeg synes, det er imponerende. Den måde, altså, jeg ved godt, at stå i sådan en split der, og den der tillid, du viser til Pelle, men det at bære en kvinde på den der måde, på et par skøjter, kurerne afsted, hvordan er den fornemmelse? Det er fantastisk, altså fordi det lykkedes jo den her gang. Jamen, det er det. Og hvor hun bare, men man får lyst til at køre rundt med hende og vise hende frem, når hun kan. Jamen, det der. For det er jo et studie at få fat, er det ikke det? Balancemæssigt. Jo. Ja. Men lad os se, om det er smidt af på dommerne. På en skala fra 0,0 til 6,0. Værsgo, Fini. Jamen, det er smidt af 3,0. Tak for det. Mikkeline. 3,5.
3,5. Lige lidt højere. Og Vivi. 3,0, hvilket er en fremgang fra sidste gang. Jamen, det giver jo så jer, Pelle og Anna, totalt 9,5 point. Og der kan man da være tilfreds. Ja, meget. Med din hypermobilitet. Ja, vi er meget tilfredse. Det var dejligt. Det er godt. Og hvis du også er tilfreds derhjemme og gerne vil se Pelle og Anna i konkurrencen igen på fredag, så send os en sms med teksten PA til 1234. Tusind tak, Pelle og Anna, for en rigtig god dans. Tak.